Luck, friend. I am listening. Farewell. Pusse andet end midt blad. Skal vi ikke pusse andet? Det er jo den fejl, jeg har lavet alle de andre gange, når jeg går først ind. Skal vi putte bolden ind, eller? Det er min store. Sådan, ja. Jeg håber snart, at I får nogen der. Kig lige hjælp mig den her med. Ferrandis should never have opposed Kondasha. Vishnu Daldiev.